Hello, Skat. Svar mig, eller huslejen stiger. Du kan let cut let, hvis du vil snakke med mig. Ikke før, hvad du siger. Til for Minecraft. Hvad du siger? Til for Minecraft. Hvad sagde du før det? Far giver hvad? Jeg siger, at huslejen stiger, hvis du ikke svarer mig. Jeg skal fandme give dig, far skal give dig. Jeg ved sgu heller ikke, hvad han giver. Jeg var med. Sådan der. På hesten, Torben. Jeg kan rigeligt nå. Så du mig køre sammen, skat? Det ved jeg ikke. Svisk. Svisk, vi skal spille Minecraft. Svisk. Vi skal spille Minecraft. Jeg har ikke nogen venner. Svisk, vi skal spille Minecraft. Jeg kan. Vil du spille Minecraft med mig? Hvorfor skal jeg spille Minecraft med mig? Vil du ikke det? Jeg vil hellere det at høre sætten, at far giver. Jeg skal fandme give dig. Du sidder alligevel bare i en seng, og så ser jeg spise guldkarm, eller? Vil du ikke godt spille Minecraft? Det er ikke guldkarm, eller? Vil du ikke spille Minecraft med mig, skat? Hvad hedder det? Minecraft? Skat. Slik min tog. Det gør jeg gerne. Hvor meget vil du? Det vil jeg gerne. Sådan der. Spil Minecraft med mig. Spil Minecraft med mig. Spil Minecraft. Spil Minecraft med mig. Hvad er det, jeg bare spil Minecraft. Skat. Skal spil Minecraft? Hvorfor filmer du mig lige op i snotten, når jeg har sagt, at jeg ligner en opsvundet svamp? Spil Minecraft med mig. Du har lovet nu. Du har faktisk, det er faktisk en bindende aftale, det der. Nej, for du slikker kun den ene tog. Du stikker mig den anden. Jeg har 10. Jeg så det er hele rækken. Jeg kan godt have hele rækken i munden. Kom. Og det skal filmes. Ej, jeg er da ikke mærkelig. Jeg er da ikke mærkelig. Det skal filmes. Jeg er da ikke mærkelig. Hvor meget vil du spille Minecraft? Meget. Så kom. Jeg kan ikke være i bad. Jeg er da heller ikke. Spil Minecraft med mig. Hej. Svisk! Au, stop med at slå mig. Prøv at vente. Hvordan går jeg overhovedet? Hvorfor? Du drukner videre, det skal vi da ikke. Han der. Lad mig slå mig, skat! Svisk! Det er bare det, man har lyst til at gøre i real life, at man ikke må. Hey, prøv lige vent. Stop! Stop, skat! Hvad? Jeg skal lige ind og sendes. Skat! Jeg slår dig i bunden. Hold kæft, mand. Nå. Velkommen til første afsnit af Minecraft-ekspeditionen. Kan man godt lade være, at have lidt lyst, skat? Det er ikke lyst. Jeg også synes, det er lidt lyst. Vi skal lige have noget mad engang. Ved du godt, hvordan man spiller Minecraft, skat? Nej. Hvordan gør du ikke det? Det ved jeg ikke. Jeg vil gerne bygge en hule. En hule? Ej, min mor har sendt mig en snap, vent lige. Jo, deep. Hils. Min mor spurgte, hvad jeg har lavet med knæ. Hvad fanden har lavet med det knæ? Au, stop det med at slå mig, skat! Det gør ikke ondt, du kan ikke mærke det. Nej, men det er mærkeligt. Nej, men jeg dør af det jo, hvis du kan blive ved. Ej, gør du? Stop! Stop! Hunt. Skat. Du kan ikke at flygte den der fra mig. Du har jagtet mig i 4 år, nu flygter du fra mig. Skat, hold nu op. Svisk, lad være med at slå mig. Nu kigger hun på sin telefon. Nej. Hvad er det? Hvad gør jeg nu? Jeg kan hjælpe. Hvad? Du er din inventory, du skal trykke escape. No. Altså, skulle vi ikke arbejde sammen med det her? Jo, men du slår mig, skat. Det er ikke jeres samarbejde. Det er sådan, jeg opvokser. Okay. Shit. Jokes on you. Ej, jeg slår den her ihjel. Jeg har faktisk low-key sige, ikke? I kender godt ham der, Robin Che. Ham der laver musik, ikke også? Han minder jo low-key om Robin Kai. Jeg så, han streamede Minecraft med sin kæreste på et tidspunkt. Hvilket selvfølgelig var V-Riz. Ej, jeg tror den.
delicious food. Out, Jakob. Jeg dræber far for os. Carl er som pilot, der lander i en takeoff, true. Woohoo! Så op videre i livet. Hvad skal vi så nu? Skal vi bygge et hus et eller andet sted? Nej. Skal jeg stadig, vi kan bo? Hov! Hvorfor gør den det der? Jeg kan bare det, jeg trykker på, når det der kommer frem. Ej, jeg fucking Jesus, jeg kan gå på vandet. Hov, ej, nu drukker jeg. Fuck jeg, Jesus, jeg kan gå på vandet. Hov, nu drukner jeg. Den vil jeg have, den der. Hvad for en? Du skal ikke smadre den, skat. Det er den. Det var skat, det var crafting table. Hvad? Det var crafting table. Hvad betyder det? Det er der, hvor man kan bygge ting på. Det er ligesom sådan en håndarbejdsbord. Nå, skal jeg lægge den igen, så? Du skal sætte den. Hov. Værsgo. Læg den. Hvad gør jeg så? Så kan du tabe ind i den. Nej, nu slår jeg på den. Jeg prøver med den anden klik. Hvad den anden klik? Nå. Kan jeg så lægge kød derind eller sådan noget? Nej, det kan du ikke. Jamen, hvad gør jeg så? Jeg kan jo ikke sætte dem nogen steder. Jeg kan jo kun smadre ting. Nej, du sætter med den anden klik. Åh, for sat med knæ. Du smadrer med den anden klik. Eller sætter med den anden klik. Smart. Så kan du bygge et hus. Men jeg ved ikke, om jeg kan bygge et hus med dig. Kan du tage mikken lige en halv centimeter fra munden? En halv centimeter fra munden? Nej, væk fra munden. Væk fra munden. Way too dang. Okay, skat. Det er ved at blive mørkt. Jeg er ved at være sulten. Lav mig noget mad. Hold op med det. Æd noget kyld. Giv mig noget kylling, skat. Ej, vi kan sætte fakler hernede. Har du vandmelonsvæske? Hvorfor er det, du vil grave hernede? Det forstår jeg ikke lige noget af. Det er fordi, vi skal ned i grotten. Hvor langt skal vi ned? Prøv at se, skat. Nu skal du være strategisk her, når du graver. Du er fandme dårlig til at grave. Hold op, gå ind i mig, bitch. Skat, jeg har ikke så meget liv tilbage. Så må du dø. Det er ikke mit problem. Hov, den biber. Du Mikael biber. Tag den her, og så hak med. Hvad for en at hakke med? Den er lige givet dig. Jeg har ikke givet, jeg har ikke fået noget. Har du den der? Jeg har ikke fået noget lang tid. Nå, den der! Hov, hvordan kommer jeg ind på den der så? Skat! Du scroller. Nej, nu kommer der disconnect. Snakker du om? Du scroller. Hvorfor har jeg så stadig den anden der i den anden hånd? Hov, hvordan kommer jeg op igen så? Du skal sørge for at bygge en trap. Nå. Jeg går lige på noget hånd efter noget mad. Jeg har mad. Nej, du har sgu da rå kød. Ja, er det ikke også mad? Siden hvornår du er blevet sippet. Okay. Jeg spørger bare. Der kommer skeletons lige lidt, så vi skal lige passe på. Jeg er hernede. Her fanger de mig ikke. Man kan jo bare lukke sig hernede om natten. Altså, folk er jo dumme, hvis de ikke... Du bygger en trap. Jeg tror, du skal snakke ind i mikken. Jamen, jeg snakker ind i mikken. Du må ikke gå for langt væk, skat. Hvor skal jeg gå hen? Hvor er vi henne? Nu bygger vi et hus omkring det her. Nå, det er mig, der har bygget det her. Symmelens virker ikke. Minecraft. Sådan der. Godt, skat. Du er god til at grave. Tak. Også lidt. Nu graver jeg nedad. Hov. Nå, skal jeg så lige bygge hus her? Du skal finde noget træ, men der er mørkt lige nu jo. Jeg har fundet noget træ. Hvad fuck er det her? Nej, vi kan så... Ej, der går zombier derovre. Jeg har ændret til Minecraft. Minecraft. Han kommer herover. Hvad gør jeg? Jeg kan blive godt i panik. Det er jo en kæmpe edderkop. Har du kæft? Er du bange for en lille edderkop? Ja, der sad også en i min bil i dag, og mig og Anna, vi skreg. Fuck, det var klamt. Men må jeg godt høre, hvorfor det er, at den... hvorfor er det, at... Altså, det er jo en edderkop, den kan jo ikke gå på vandet, er vi enige om det?
Hello, little horse. Hvad for skat? Du går ud i mørket lige nu. Lad være, det er kun i Danmark, man ikke kan gå ud alene om aftenen, åbenbart. Jeg er i Minecraft. Er det jern, jeg hugger nu? Raw copper. Hvad sker der, hvis den der edderkop er så... Skat, der kommer en edderkop ned til dig lige om lidt, jeg ved det. Jeg tror ikke på edderkopper. Hvorfor er det dig, det her? Det er lidt irriterende, der er bladet. Har du dræbt et får? Ja. Så kan du lave en seng. Så bliver det lyst igen. Når bliver det så lyst igen? Det er da synd for foråret. Egentlig. At jeg har dræbt den. Ja, den har du blevet med at sige lyde. Ej, det er low-key sjovt, det her skat. Ja, det er det, jeg siger. Nå, så bygger jeg lige en seng. Halleluja. Det er jo ikke en seng, det der. Skat, hvordan kommer jeg ind på den der? Der. Skat, der er jo, jeg har jo kun ét får. Jeg har jo kun én af dem der. Hvad gør jeg så? Skat. Hvad? Jeg har jo kun én af de der forting der. Jeg har kun den der jo. Jeg har ikke bygget en seng. Du skal have to af dem. Du skal have de der to, Jamen, jeg har kun ét. Hvad sker der, hvis man dræber sådan en kæmpe edderkop? Hvor er du at spille med, jo? Nej, det er jo det forkerte træ, det her. Hov, fedt. Jeg ved altså ikke, hvad det er, jeg skal bruge. Jeg forstår ikke det her spil helt endnu, men okay. Hov. Skat, hvorfor kommer det ikke frem, når jeg siger, den skal komme frem? Hvad for noget? Når jeg gør sådan her. Når bordet der. Du skal til højre klik på den, eller venstre klik på den. Den her telefon her, den er fuldstændig idiot. På den her måde. Hvorfor lyder det her så nøjeren nu? Skat, jeg har taget det forkerte træ. Du kan ikke tage noget forkert træ. Det kan jeg da, det kan du tydeligt se. Nu bygger vi jo med noget helt forskelligt, nu bliver det jo flerfarvet. Karmine direkte ned. Nu lukker jeg bare af heroppe. Kan jeg ikke gøre det? Og så kan vi bare være hernede, indtil der bliver lyst. Jo. Men hvis vi har en seng med dig, kræver det, så vi lige dræber nogle får. Det er da først lyst, når vi har dræbt et får. Ja. Hvad skete der? Nej! Du skal løbe fra den, løbe fra den, løbe fra den! Løbe fra den, skat! Det er en zombie, jeg kommer! Løb, skat! Løb nu fra den. Nej, jeg slår fra den. Du ser den ikke. Du ser ikke mig der. Hvorfor har du et svær? Jeg har bygget et. Nå, fedt. Der kommer en mere. Hvor? Jeg kan ikke lide det her. Du er totalt nøjeren. Jeg bliver aldrig gamer. Jeg vil også have et svær. Du får mit svær. Bygget... Har du to? Nej, kun én. Nej, jeg skal da ikke have dit. Du skal da også have et. Hvad er det, kan mit svær? Nej. Ikke hvis du ikke har to. Kan du godt klare to svær? Jeg har det kunne før. Ad, what the fuck? Ej, okay. Det var fucking klamt. Vast din mund med sæbe. Det var for sjov. Så nu laver jeg en ovn. Ved du, hvad man kan med en ovn? Lav mad.
Man kan smide babyer ind i den. Ej, du er syg hovedet. Ja. Stop! Jeg har snart ikke mere mad på grund af dig. Hvad? Eller jeg har ikke mere liv på grund af dig snart. Altså, du har da rigtig med mad. Det er sgu da mig, der handler ind. Hold nu kæft. Ej, der er fisk. Kan man godt dræbe dem? Ja, det tror jeg da. Dyk. Jeg vil have en fisk. Ej, så løber de væk fra mig. Hvad bilder de sig ind? Jeg fik fiskekød, det var så lidt. Nå, op igen. Den her mikrofon tror jeg ikke er så god, skatter. Så ikke gå for langt væk. Hvor er jeg henne? Nu tager jeg nogle af dem her. For de er flotte at bygge af. Nå, jeg lige knippet noget træ. Du har lavet bygningen for høj, du skal også have en dør. Det var da bare så zombierne ikke kunne komme ind. Du er sgu da smart, mand. Er det fint nok nu med mikrofonen? Hmm? Det er chatten, der brokker sig. De brokker sig altid. Fuck, jeg fik ærligt et chok, da den der zombie kom. Lige hold øje med nede i bunden, hvor meget liv. Du har så meget liv og mad tilbage. Det er bare fordi, du har slået mig, og jeg ikke har noget. Ups. Det er bare fordi, jeg ikke ved, hvad det betyder, skat. Hvad så vil jeg have? Hvad har du? Noget til at hakke i træ med. Det har jeg da også. Lad være med at spille sej. Nå, for den går hurtigere, den jeg har. Okay. Prøv at kigge mig. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Vil du se mig? Nej, jeg har ikke lyst til at kigge på dig. Hold nu kæft. You are so ugly. I don't want to look at you. Bitch. Jeg ved ikke, hvorfor piger de tror, de bliver pæne af at snakke engelsk, når de ikke kan finde ud af det. Det gør man da heller ikke. Det er sådan på min top 10 år irriterende ting, det er piger, der prøver at snakke engelsk. Prøver? Ja. Du kan da ikke have noget ved mig. I'm sorry, honey, but if you're speaking like this, I'm gonna fucking put a... yeah. Er vi enige? A fucking donkey. Hvad du siger, du gerne putte i mig? Fucking put a donkey or crush your fucking tooth. Hvordan laver man en dør? Jeg er lige i gang med at gøre det her pænt. Se her. Det skal jo også være meget større, det her. Det ligner jo lort. Du ligner lort. Sagde du lige det? Nej. Nej, det tænker jeg nok. Skal ikke bare bruge det der tidsgulklodser der? Hvad for nogle tidsgulklodser? Jeg er i gang med at bruge de hvide klodser. Og jeg... Jakob, lad være med at sætte dem der! Kan du lave sandkassehus? Ja, sgu da! Du kan jo ikke lave taget af sand. Nej, så må vi jo lave det her træ. Det bliver nødt til at være det æstetiske her. Det skal jo også være pænt. Jeg gider... Skat, altså, det var fordi, du vil have huset skal være beige. Ja. Hvad er dit problem? Fucking spasser. Overvej beige hus. Så pænt. Neutrale. Jeg har aldrig spillet med en indretningsarkitekt i Minecraft. Skat, du skal bruge en skål, hvis du skal ud og... Hvis du er ude at knip, skal ud og... Hvad knip? Skal jeg så bruge en skål? Den var ny, det har jeg aldrig blevet før. Skal du ikke være på Amager før? Jeg skulle da virkelig heller ikke bede om. Hvad så? Se, hvor pænt det bliver. Hvorfor kommer der bangers på? Sådan der. Hvorfor er det, jeg ikke har noget musik i mine ører? Jeg synes, det er lidt kedeligt. Hov! Nu fik jeg en skål, gør jeg ikke det? Fedt. Når du bygger basehus, må du lave den grå chaiselong-sofa.
Skal det være større, vores hus? Sådan bredere? Nej, jeg tænker, det er fint nok. Men skal jeg prøve at tjekke? Jeg giver dig en skål, kan du se den? Jeg giver dig en jernskål. Eller den er meget flot. En stenskål. Kan den er virkelig, virkelig flot. Det er seriøst den pæneste gave, du nogensinde har givet mig, det er en fucking jernskål. Tak. Hvad hedder det? Du skal bruge den til at grave med? Ej, det er faktisk lidt pænt, det der. Jeg kan godt lide, at det måske er den der farve. Ej, lad være med det. Det skal det ikke være alligevel. Hvad? Ikke noget, jeg snakker bare. Med dig selv igen? Ja, du gider jo aldrig lytte efter mig. Nej, jeg er bare nonsens, du lukker ud. Hold nu kæft. Prøv at hvor mange der sidder i din chat, der vil ønske, de var sammen med mig. Hvor mange chat vil ønske det? Alle sammen. I'm super funny. Ikke mig. Fri. Nej, tak. Ej! Carver the Perks, ikke mig. Fri. Nej, tak. Ej! Loyalitet er chat. Hold kæft, I har mig. Ikke tænk på det. Det går hurtigt, det her. Altså, der er ikke en, der skrider jer endnu. Nej, så er det jo også bare fordi, at de ikke ved, hvad god smag er. Hvad er god smag? Som min far siger, så er de bare bøsser. Jeg har lige gjort alle mine chat for bøsser. Altså, min far siger, at hvis der er en fyr, der ikke vil være sammen med mig, så er han bøsse. Vildt statement. Hvad hedder det? Så du stygge story i dag? Nej. Der skulle lige en, der kørte en Lost and Found på den der Louis-taske, du har. Den er sort en. Den har hun sgu lige glemt på stykke. Nej, mener du det? Ja, det skal også. Jeg skal lige få finde det. Ej, det koster bare 16.000. Ja, lad os tage for det. Ej, nu har de slettet den. Det er Mark Benson, der er goofet. Ja, det er Mark, han lavede den lige til døren. Så var der bare sådan en story af en eller anden tøs, der bare var mega pinlig over at glemme sin taske. Ej, men det er jo også... Altså skal, hvis du bliver med at grave, så får vi alt vandet for fucking blokhus ind i kælderen jo. Det er jo også fint nok. Hvad er det, du gav med blokhus? Fuck de fundamentet. Det plejer ikke at være et problem. Hvis du forstår sådan en, my brother, my friend. Er det kendt for LA? Kav. Faktisk en af de første, efter mig og Kav begyndte at snakke sammen igen, så var jeg LA, så sad jeg nede ved poolen og drak drinks på 5-stjerne hotel, sammen med at snakke med Kav. Og så facede han med mig, og så ringede du også til mig, mens du var på din fucking cykel. Ja. Hår. Ja, det gjorde du. Cykelmissen. Du var super sød. Jeg er sød. Jeg ringer. Du købte den der internet i flyet for at skrive med mig. fucking over Atlanten, Riz. Det er da meget sødt af dig. Ja, da. Men det var også kun fordi, jeg lige havde skrevet til dig. I'm single now. Det var synd, at du slog op med din kæreste i det her tattoo og sagde, fucking dårlig timing. Ja. Ja. Goodbye, amigo. Men det er jeg glad for. Er du det? Ja. Det er jeg faktisk også ret glad for. Det er jeg. Det var så træt, at du sagde noget andet. Ja, ikke? Tja, det er jo ikke fordi, man er en simp, bare fordi man racer sin fremtidige kæreste op på vej hjem fra, eller på vej over til LA. EU skal forstå, der og Jakob har været vild med mig i 4 år. Og det ved min familie også, fordi vi var over til sådan noget sommerhushygge med min familie. Og så siger min søster, jamen var det ikke dig, der havde været vild med Kav i sådan der 4 år? Så. Ja. Og nu sidder vi her og kærester, og det virkede. Ja. Yeah. Hvad er moralen af historien, chat? Et nej altid, ja. I sidste ende. Nej, okay. Skal lige ind. Long term risk. It's a blaze. Der behøver det ikke at være nogen moral, gør det? Hvis du har en... Hvis du... det er faktisk en god morale. Det er, hvis du ikke er glad i det, du er i, så find noget nyt at blive glad i det. Så træt af din gamle bil, så køb en ny og skrot det gamle. Ja, for helvede. Og det kan kun gå for langsomt. Så var det vildt.
Hej folkens, og velkommen tilbage til Minecraft-ekspeditionen. Hallo skat, kan du kalde mig Svisk? Nej. Hvorfor? Hvorfor vil du hedde det nu? Det kan jeg bare lige blive kaldt. Ja, det er lidt for mærkeligt. Hvorfor? Det er bare sådan lidt weird. Har du noget vandmelon, skat? Oh. Om jeg har vandmelon? Ja. Jeg vil ikke kalde den vandmeloder. Vandmeloder? Jeg vil ikke kalde dem vandmeloner, jeg vil måske kalde dem... hvad vil jeg kalde dem? Honningmeloner. Ah, det er også lidt for stort. Snakker du om mine patter? Ja, måske nogle kiwier. Jeg har kiwier til dig. Jeg ved, om Samarita altid den tid snakker om sine patter. Det kan være. Måske det er også bare, fordi jeg er super upassende. Hvis det er godt, han hedder faktisk ikke Robin Samsa, han hedder Robin Riz. Hvorfor? Fordi han har ridset Samarita op inde på Harbo. Hvad er det der? Der er en fucking blæksprut. Spiller du egentlig Movistar Planet? Om jeg har spillet Movistar Planet? Ja, det gjorde jeg da. Jeg var også VIP. Okay, far. Han har bare brugt dankortet, dengang du var lille. Jeg var VIP, og jeg havde NK's i lange baner, og jeg havde fucking mange penge, og jeg var mega højt level, og... Okay. Movistar Riz. Ja, jeg kan godt fortælle dig, at jeg var god til det. Det var du den eneste, der var. Jeg bygger lige nogle kasser. Jeg var en sexy lady derinde. Det var fordi, jeg ikke havde nogen venner i folkeskolen, så blev jeg til at få dem online. Real same. Lukker døren af sig selv. Se, nu har jeg bygget kister, skat. Hvad kan jeg bruge det til, om jeg må spørge? Nu bliver jeg nødt til at slå den her ned, for at kunne komme herop og bygge. Nå, jeg ved, du godt kan lide et hus, hvor der er højt til løb. Ja, det kan ikke komme op! Okay, dybt seriøst. Det er sgu da fucking irriterende, det her. Hvad laver du? Jeg prøver at komme op, så jeg kan fucking bygge videre. Så lad være med at lave huller med i det hele. Hvorfor gider døren ikke at lukke nu? Skat, jeg skal også derop. Du kan bare komme op. Nej, for den gider ikke at lade mig komme derop. Sådan der. Jo. Oh. Hvor højt tag vil du have? Du ligner jo bare pro til det her. Du springer rundt som en eller anden gazelle. Det kan du selv være. Du har bare altid sagt til mig, at du godt kan lide... Kan man få glaspag? Du kan godt lave glas. Kan man gerne have det? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg går egentlig bare ud på at bygge et pænt hus og overleve zombierne. Ja. Kan man godt bygge en trap, så kan vi lave 2 etager. 2 etager? Sådan et etagehus. Ej, vi skal også have lagt noget guld. Vi kan ikke bo på græs. Nej, vi kan lægge brosten. Jeg læser den her, skat. Det er godt. Gør det. Nu slår jeg fucking tingene i stykker med et stykke kød. Du må gerne bruge mit kød, så jeg slår stykker med. Hvor er det? Jeg har 20 cm spat derhjemme. Du kan øve dig på. Kan du bruge skoven i stedet for? Hvorfor? Det går hurtigere. Hvorfor at der kommer sådan noget rigtig romantisk musik på? Det forstår jeg ikke noget af. Det er ingen game musik, skat. Nej! Yes. Hvad gør du nu? Jeg ødelagde døren. Ej. Det får lige styr på noget. Jeg siger bare, det er primitivt Minecraft-hus, det her.
Men den her, den skal altså ikke stå der. Skal den her skal ikke stå der. Fjern den. Hvordan gør jeg det? Ved at smage den. Fint. Kan der være en trap ned, eller kan vi godt lukke den til nu? Nej, vi skal gerne have en minimi gå ned, så skal vi bare bygge minimi et andet sted. Nå. Skal jeg bygge minimi et andet sted? Ja, skal vi ikke gøre det? Nu lukker jeg dernede. Nice. Så kom lige op. Jeg har en god idé, her, tror jeg. Ej, hvor er det her død irriterende, det her musik. Det gider jeg da virkelig ikke at høre på. Det er det spild af mit liv. Oh my. Så især er der minen her. Må jeg godt lukke den anden til? Så. Den der. Og så... Kan vi lige bygge noget tag? Jamen, hvordan er det så? Er det glas, man kan putte den her? Det gør bare sådan her. Hold vent. Sand. Det her, det er pænt. Jeg tror, hvis man brænder... Nej. Jeg kan smide et glastag. Hvordan det? Prøv at se, hvis du går ind i ovnen. Hov. Jamen, så gør vi det her træ i kanterne, og så glas i midten. Det kan noget. Det er pænt. Det er det, vi gør. Sådan her. Prøv at se glasset. Og du siger, at det ikke er sjovt at spille med mig. Jeg synes, det hygger mig meget fint. Den gør det også. Fuck, nu har jeg ikke mere træ. Pisslort, har du noget? Jeg har en enkelt. Men vi skal ud og have hakket noget mere, men der er mørkt lige nu. Det er lidt det, der er jo. Ja. Den er meget lækkert, det her, skat. Jeg kunne godt bruge nogle snacks. Nogle snacks? Ej, jeg henter lige nogle chips. Gør du det? Au, jeg har ondt i røven, jeg sidder så meget ned. Skat, vi skal spille, vi skal da game noget mere. Kan du høre mig ud i køkkenet? Skat? Skat, kan du høre mig? Skat, kan du høre mig? Jeg kunne være rigtig gamer for helvede. Sjovt, at ikke kører mod køkkenet, var chat? En rigtig gamer. Spiser chips. Og drikker cola. Dag ind og dag ud. Det har jeg lært. Så lad os lege med ny Antisim Design, hvis du er klar på at lege lidt. Kan jeg eventuelt sende dig lidt inspiration fra ham, der er i gang med at lave noget lir. Kan man høre det knaser? Kan man høre det knaser? Jeg smasker lidt. Jeg skal næsten også have vinduer i huset, skat. Hallo, har du mere træ? Nej. Okay, chat. Nogen, der kan se, hvad min koordinat er. 165, 122. 165, 122. Nogen, der husker det? Jeg støder så gulvtæppet i dag. Jeg har bare skrevet hele lejligheden rent i dag, mens Karo har været i skole. Okay, skat. Vi skal bruge noget mere træ. Der kommer creeper hen til huset, skat. Hvorfor med mikrosmolen slukke? Det er den heller ikke. Der kommer creeper hen til huset, skat. Jeg kan ikke høre dig i mit headset. Hvor er vi nok? Hallo. Nå, det var fordi jeg skruede ned for dig. Det har jeg på min morfar, ja. Han skruer også ned, når han ikke gider høre på hans kone. Altså på høreapparatet.
Ad, Jakob. Jeg går lige over og nakker en ko, og jeg snakker ikke om dig. Hvad? Hvad? Hvad taler du lige? Det er heldigt, at jeg spiser chips, så jeg ikke kan høre, hvad jeg selv tænker. Jeg vil gerne have blomster. Vi kan decorate med. Nej, kyllinger. Nej, ikke kyllinger. Ikke. Gang med lavet for. Ej, der er en knogle her. Det var lidt ulækkert. Hvorfor var der det? Jeg ved ikke, hvorfor nu er jeg altså gået langt væk hjemmefra. Det er også... Der er et for. Jeg ved ikke, hvad jeg skal hakke stykker. Nå, du kan huske vores koordinater-chat. Du er der. Hej. Hej, svisk. Hvorfor er det, du kalder mig svisk? Vi skal lige finde noget træ, der passer til. Mm. Vi skal finde mere af det lyse træ. Jeg tror, det er det herovre. Prøv at se. Der er forskellige, du hakker bare. Der er forskellige træsorter. Du hakker bare. Det er ikke mig, der skal gøre alt arbejdet. Det plejer det være, så. Ja, true. Jeg gør alt herhjemme. Jeg gør ren, vasker tøj. Nu laver du bare mad. Luk fissen. Jeg har vasket vores tøj i dag. Jeg har lavet mad til os i dag. Jeg har gjort hele lejligheden ren. Jakob, du har gjort hele lejligheden ren. Prøv at høre, jeg vasker altid vores tøj. Det er anden gang i 4 måneder. 5 måneder, du vasker vores tøj. Anden gang. Det er anden gang. Det er sandt. Prøv at få unge at købe. Får du ondt i sæben? Men var du også ondt i kæben af? Det gør jeg ikke. Hvad? Hvad? Men var du også ondt i kæben af? Hvad? Og snakke så meget. Og jeg får ondt i kæben. Det er det, jeg siger. Det er fordi, den her headset, det presser ind på mine ører. Din hører. Open the door. Altså, jeg skal ud og gå om 10 minutter. Kom så tilbage og stille med mig. Måske. Har de gjort sådan en kulholder længere tid, når man brænder det, eller hvad? Jeg synes ikke, der dropper så meget kul mere. Og så er det ny indenfor jer. Emma! Uber. Skal jeg have noget undertøj med dem til dig i morgen, skat? Hvad da? Fordi jeg kommer hjem i morgen. På first grade. Hvad skal du bruge det til? Til at på. Under dit tøj. Vil du gerne se mig i det? Ja. Så vil jeg gerne tage det af dig. Oh, jeg er kommet ned i en grotte. Jeg skal lige tænke over, du gerne må. Der er vand. Nøj. God grotte lige at finde her. Hvad fuck er det her? Det er diamond.
Er det selvlysende sæd, eller hvad? Ej, de er gode, de her tips. Tips? Er for en Irons kat? Eller hvad er det? Om det er Iron. Hvorfor har de lavet det om? At vi skal se grænsen igen. Gør vi det? Ja. Hvorfor det? Vi vil gerne opdage de her chips. Det er dem her. De er fucking gode. Kan man bruge dem her til noget chat? Diamanter! 316. 55. Beder du til mig nu? Nej. Så fordi jeg har kun en jernhakke. Hvor gerne have, jeg skal fri til dig. Ja. Man kan gøre det i Minecraft. Ej, kom, man køb. Hvad? Man kan gøre det i Minecraft. Nej. Hvad ikke? Det skal jo mene det for real. Det gør det også. Er der ikke noget mere ægte, end at grave sig ned på level 11, og så finde diamanter til sin kæreste? Hvor nævner mere romantisk end det? Hvad vil giftes? Ja da. Så nu er vi forlovet, eller hvad? Nej, det er ikke endnu. Må. Du er ikke engang giftes. Om jeg gerne vil giftes? Mm. Ja, men sgu ikke med dig. Nå, hvorfor ikke? Nej, det vil jeg gerne. Med dig. Nå, okay, det var da heldigt. Mm. Der er det min heldige dag. Hvad? Var hvad? Er der kommet blå heste? Når det er blæksprutter? Det har jeg ligesom sagt, der var. Jeg skal lige huske dem der chat. Vi easy køber en af hver under buks. Jeg har også fundet min brudekjole. Har du? Mhm. Ingame. Du er klar, hvis det er. Hvad er det her? Er det jern? Hvis du nu får et spilletjob til den der festival, der er i udlandet. Tomorrowland. Ja, den. Ja, det gør jeg ikke, skat. Kan vi så godt aftale, at så frier du til mig der? Hvis jeg kommer til at spille på Tomorrowland, så frier jeg til dig. Ja, altså der på scenen. Det kan jeg godt sige. Så skal jeg bare lige snakke med din manager hurtigst muligt. Hvorfor? Så skal du bare have det. Et job på Tomorrowland? Ja. Det skal der bare have, så. Ja. Så må du sørge for at dele min musik, når der kommer noget. Skal sådan en sygeplejerske ikke bruge en DJ til en studenterfest? Studenterfest? Det er altså ikke noget, der hedder. Studerendefest, eller hvad det hedder. Jakob, du skal ikke ud på mit studie og spille for en lang gård, det kan jeg godt fortælle dig. Nej, jeg skal spille DJ. Nej, det skal du ikke. Jo. Nej, det skal du simpelthen ikke. Hvorfor? Det magter ikke. Hvorfor? Det ved du godt, hvorfor jeg ikke magter. Er du pinlig over mig? Jeg er så pinlig over dig. Ej, han gris. Det er sådan, du lyder, skat.
Hvad? Hæ? Har nok taget 12 måneder. Hov. Jacob, jeg tror, det er dig, der byttede den her grotte her. Er der bygget den? Ja, der er en grotte her. Men er du gået ned? Ja, nu kan jeg ikke komme op igen. Hvor er du hen? Du er bare ude, du er bare ude på en græsplæne nu, jo, skat. Eller har du uld? Der er en fucking edderkop lige der. Den kan se mig. Den kigger på mig. Der kommer en zombie hen mod mig. Kom nu, skat, herover. Det er godt, du kan løbe. Jeg løber da også nu. Hvorfor er den ikke gider at sætte de der blomster? Skat. Men det er ikke det. Nej. Nu hænger den der, det er jo ikke meningen. Ej, skat, jeg skal altså ud og gå lige om lidt. Skal du det? Ja. Men kan du ikke bare spille lidt videre? Nå, vi kan bare pause mens. Nå. No. Vi lavede sandhus. Det kaoset er ikke min. Nu skal du lade være med at give mig skylden. Mhm. Skal vi lave et andet trappesystem her? Jeg tror altså også, folk er lidt ligeglade med, om jeg er her eller ej, skatter. Men det er ligeglad med det. Ja, det er da dig, de kommer ind for at se. Det kommer ind for at se mig spise chips. Hvad er det? Næ. I alle gåsvunden skal du gå med nasker, ikke? Jeg skal gå med nat. Nå, jeg smutter lige. Nu? Ja, ja. Tager du bukser på? Nu er vi gift i Minecraft. I like it, because...